Lad mig lige være ærlig her. Jeg synes, det er pisse nederen at gå rundt, og folk de kigger mærkeligt på mig. Prøv at se. Det her, det er ikke noget, jeg rigtig har fortalt før, vel? Men hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage. Lige nu, der sidder jeg lige nede på mit gulv, fordi at jeg tænker, at jeg rigtig gerne vil lave en Get Ready With Me. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal begynde. Det første, jeg lige starter med, det er at påføre min NARS Pro Prime. Og det, som jeg skal i dag, det er, at jeg faktisk bare skal være sammen med Vilas og Louis. Klokken er faktisk ret mange, men det er, fordi vi var i skole i dag. Vi var ude i Valbyparken for at lave sådan noget OL. Ja. Det så I nok på min Snapchat. Vilas havde sin soundbox med, og så kørte vi bare rundt, og fuck, det var griner. Jeg tager lige den her honey bronze i ansigtet, fordi den sådan fremhæver din brune farve. Det er ikke sådan noget med, at den sådan, det lyder mærkeligt, men jeg kan godt sådan se, at den sådan gør det. Hvad plejer jeg så at gøre? Jo, jeg har faktisk fuldstændig lavet værd med sådan at gå med foundation og concealer. Så lige nu, der bruger jeg kun den her Bare Minerals, som er sådan fra Bare Minerals, og det er sådan en puder, en løs puder, som også er sådan, den er sådan foundation puder. Så det er sådan puder, der dækker, men den er stadig, det er sådan mineral, så det er sådan, det burde være ret godt for huden. Det her, det er faktisk også bare min hverdags makeup, jeg lige ligger. Så kan jeg også lige se den. Jeg skrev faktisk på min Insta, om I kunne stille mig nogle spørgsmål, som jeg lige kunne tage op. Okay, let me just check my Instagram post. Åh, vi skal også snakke om guldtuben. Okay, der er sådan en, der spørger, hvad mine tanker er omkring kærester, om det er sådan noget, jeg har og sådan noget. Altså, jeg har ikke nogen kæreste lige nu, men jeg havde en her for et halvt år siden. Men ja, det er sådan det, jeg har egentlig ikke rigtig brug for en fyr lige nu. Okay, jeg bruger min, den ser virkelig kraftig ud, men jeg skal nok blende den ud. Det er den her Hoola Benefit Contour Stick. Og jeg synes bare, at den er sådan rigtig dejlig. Okay, nu tænker jeg sikkert, what the fuck. Fordi jeg tager den på kinderne, men jeg bruger det sådan som en slags blush. Og så tager jeg også lige lidt her ved kæben. Okay, hvad? Hej, Vilas. Vilas, han ringer hele tiden. Fuck, en stor edderkop. Hvorfor der kommer sådan en stor edderkop til Danmark? Det kan jeg ikke lide. Skal vi lige ringe til Vilas? Hej Louise. Hej Vilas, hvad så? Nu må du kræfte med at skynde dig. Jeg filmer lige. Jeg prøver klokken af, du har fri 13.30, ikke? Nej, så. Okay. Klokken er fucking halv. Ja, men jeg skal nok skynde mig. Ja, Louise, vi tager på splay. Men Louise? Tag ind på splay. Nej, vi tager, når vi cykler ind, jeg cykler med. Cykler I ind på splay nu? Nej, vi venter på dig. Ja, hvad mindre du fucking skiller dig? Ja, vi kan sgu da også være mødes derinde. Hvorfor skal vi derinde nu? Det er hyggeligt. Hvad skal vi ellers gøre? Bare lige sove. Ej, hvor I klamme. Hvad? I var klamme. Fuck, skal vi ellers lave? Altså, der er ikke andet at lave end at tage på splay. Gider du komme? Men Louise, jeg filmer lige. I kender godt the struggle, altså. Jamen okay, jeg ringer til jer lige om lidt, når jeg filmer, okay? Louise, må jeg ikke være din editor, så jeg sådan redigerer dine videoer? Nej, jeg kan redigere selv. Jeg vil aldrig have noget funktigt, jeg kan se. Det er det der zoom ud på et kort. Ja, jeg synes, det er virkelig mærkeligt, ja. Altså, det er fedt, jeg er glad, men det giver ikke nogen mening. Jo, fordi jeg skifter location. Okay, men det er fedt nok. Okay, vi ses. Nej, nu gider jeg ikke. Dig. Nej. Hvad er din sjoveste, pinligste drukoplevelse? Skal vi tage den ind? Okay, lad os lige tage den ind. Altså, jeg startede faktisk ret ung med alkohol. Så det var sådan, der når jeg, da jeg ikke måtte. Så gjorde jeg det bare alligevel. Jeg var seriøst så nysgerrig. Jeg tænkte, det er pinligt, hvor nysgerrig jeg var. Jeg ved ikke, hvad for en jeg skal tage, fordi jeg har været vold mange. Men jeg har så mange storytimes i ærmet. Skriv lige, hvis I gerne vil have storytimes, fordi jeg har så mange oplevelser med sådan mærkelige folk. Men okay, lad os lige tage en op. Okay, imens så lægger jeg lige min highlighter. Okay, så jeg var ude med mine venner, og vi drak lidt, som ungen nu gør. Vi skulle hjem og sove Sille. Eller sådan, det var pigerne, de skulle hjem og sove Sille. Og drengene, de skulle hjem og sove hos Johannes, som er sådan, bor sådan, lige ved siden af Sille. De er sådan naboer i en opgang i en lejlighed. Så de bor sådan, de har døre lige ved siden af hinanden, ikke? Og jeg var sådan, vi skulle hjem, og jeg var sådan, Sille, hvor er du? Og sådan, jeg kunne så ikke finde Sille. Det som sker, det er, at jeg så har fået at vide, at Sille, hun er taget hjem. Så jeg går så hjem til Sille. Vi var heldigvis ikke særlig langt derfra. Og så kigger jeg sådan der ved deres opgang, så ser jeg, at drengene står og diskuterer med en eller anden ældre mand. Og jeg var sådan, hvad? Er det fordi, I ikke har opført sig ordentligt? Og sådan, jeg var sådan, okay, hvorfor står de der for skæld ud af en eller anden ældre mand klokken lort om natten? Altså. Så jeg går så op til dem, og så er det et eller andet med, at han ikke vil lukke dem ind. Og jeg var sådan, hvor Sille? Og de sagde, jamen hun sidder derinde. Så kigger jeg så, der sidder Sille inde på trappen sådan der, fordi hun har det virkelig dårligt åbenbart. Aldrig drik. Så siger ham der manden, ham der den ældre mand, skal du også herind eller et eller andet? Og så var jeg sådan, ja, jeg skal ind til min veninde, hun sidder lige derinde. Så hun sådan, hvordan kan jeg tro på, at det er jeres veninde og sådan noget? Og jeg var sådan, jeg prøvede at banke, men hun kunne bare ikke høre. Hun har bare sagt til mig, hun havde det dårligt, og det var derfor.
ham der mand blev bare endnu mere sur, fordi han bare troede, at vi gerne ville sådan bryde ind. Så var vi, så jeg sagde til ham der mand, han bor her også, og pegede på ham, der bor ved siden af Sille. Og han var sådan, ja, men I har jo ikke nøgler. Og så var han sådan, nej, det var fordi, vi havde aftalt, at Sille skulle tage nøglerne med, som sidder derinde. Og det var så kaos, ham der manden. Han skulle bare lade være med at blande sig, ikke? Altså, man var bare sådan, må man fucking ikke bare gå ind i sin opgang. Og vi var alle sammen virkelig, virkelig trætte, og vi ville bare gerne sove. Så endelig sådan, giver han os lov til at gå ind, hvilket er freaking mærkeligt, fordi vi står sammen med to, der bor inde i opgangen. Og jeg sådan, hvad skete der, og hvorfor kom han, og sådan noget. Og de var bare sådan, jeg ved det ikke, og han kom bare og troede, vi ville bryde ind, og sådan noget, bare fordi, at vi stod og bankede på døren til Sille, der sad derinde. Og jeg var bare sådan, what the fuck? What's going on? Nå, men det så sker, det er, at vi kommer så ind, og så ser jeg så ham der manden, han går bare. Jeg troede, det var sådan noget med, at han boede også inde i opgangen, men han går bare, så han var bare kommet herhen for ligesom at bitche om et eller andet, og blande sig i et eller andet, og så bare gå igen. Og det ved jeg ikke, men det satte mit pis i kå, ikke? Så jeg var bare sådan, jeg tror, jeg sagde eller noget sådan, nå, så du bor her ikke engang, sagde jeg til ham, da han var sådan noget lidt længere ned ad vejen. Så løber han tilbage og siger, før jeg er unge dag, du skal fucking ikke råbe mig, og jeg så bare, hvad? Agtig, fordi jeg var sådan, altså han var virkelig mærkelig, jeg ved virkelig ikke, hvad der skete for ham. Jeg står inde i opgangen på det her. Han tager mig bare sådan der ind i væggen og sådan noget, ikke? Og jeg står bare sådan der, og han skælder mig bare ud og siger, jeg skal bare ikke råbe ham, når han er 30 år ældre end mig, og sådan noget. Jeg var bare sådan, what the fuck? Men det, som så sker, det er, at ham der mand, vi får ham fjernet fra mig. Og jeg får sådan Sille op i seng. Og det, ja, det var sådan det. Men det var virkelig sådan, det var virkelig voldsomt. For mig var sådan, så det var sådan en lille hurtig historie der. Det, som jeg gør lige nu, det er, at jeg sådan laver sådan en sort linje ved mine øjenvipper. Fordi at så ligner det sådan, at når jeg så tager mascara på, så ligner det, at jeg sådan har mere sådan tykke øjenvipper. Eller man kan sådan bedre se sådan, hvad hedder det? Linjen. Så er der også rigtig mange, der spørger ind til det her med, sådan, hvordan det er at være hende der, YouTuberen Louise Madsen, og hvordan det sådan ligesom, den har kontrast med mit sådan privatliv. Lad mig lige være ærlig her. Jeg synes, det er så nederen, at når folk de møder mig, så er de fordomme. Og altså, der er også bare nogen, der sådan, ej, jeg kan ikke lide hende der, Louise. Og man er bare sådan, hvad har jeg gjort der? Altså, det eneste, jeg gør, som du måske ikke lige gør, det er, at jeg laver videoer til internet, og jeg kunne ikke det. Ja, jeg synes, det er pisse nederen at gå rundt, og folk de kigger mærkeligt på mig. Prøv at se, det her, det er ikke noget, jeg rigtig har fortalt før, vel? Men jeg bliver så voldked af det, at jeg ikke engang kan gå på gaden, når folk de kalder mig alt muligt. Jeg kan for eksempel ikke gå ind ved Nørreport, der er det virkelig slemt. Og dem, jeg har haft med mig, de har virkelig været sådan der, hvordan kan du holde det ud? Og jeg var sådan, det kan jeg heller ikke. Det er også bare, altså når jeg møder folk, ikke? Det eneste, de sådan spørger ind til, det er bare det. Prøv at se, jeg så sådan noget med mine forældre, der hed internetmobning. Nej, hvad fuck hed det? Det var et eller andet på TV2 i hvert fald. Der hed et eller andet med internetmobning, hvor at man møder tre personer, der har været igennem tre forskellige sådan internetmobning og agtige, hvis jeg forstår. Og jeg sad bare, og jeg var bare sådan, okay, jeg har været igennem alle de der tre. Og det er virkelig bare sådan noget med at blive hængt ud og alt det her. Og jeg tænker bare sådan, altså jer, som lægger ting ud af folk, og jeg som sådan skriver grimt og sådan noget, og sådan tænker grimt om andre, og sådan råber ting af andre, som jeg overhovedet ikke kender på gaden og sådan noget. Jeg tænker bare sådan, hvordan ville I selv have det, hvis der var folk, der gik rundt og gjorde det med jer? Altså, jeg bliver også bare virkelig sådan flov på deres vegne, for jeg er sådan, okay, hvor fanden ender du? Og den her branche, den er virkelig også bare sådan kold og kynisk nogle gange, for man får bare at vide, at du skal ikke tude-agtigt sådan. Eller sådan, du skal ikke vise, at du er sur, og du skal ikke, og det er så svært bare at gå og holde det inde. Men man kan så også sige, at det hjælper. Det er med til sådan at dæmpe ting, der har været hyped om en, som man ikke havde lyst til at være hyped. Og det er ikke for at sidde her og pive og tude og alt muligt, fordi der er fandme også mange gode oplevelser, som for eksempel Guldtuben er jo lige rundt om hjørnet. Og jeg glæder mig sindssygt meget, jeg skal være sammen med Silla Angelica, og jeg håber virkelig at møde rigtig mange af jer. Der er rigtig mange, der spørger til drenge. Nej, jeg ser ikke nogen drenge, seriøst. Og det er sådan, dem som jeg ser, vi bare fucking gode venner. Men det er også bare sådan lidt, fordi de drenge, der ligesom har været omkring mig, har bare fucket med mig, seriøst. Alle, de har brugt mig, de har bare... Jeg har set nogle drenge her det sidste år. Og det er bare sådan alle sammen, ikke? De har bare været nogle motherfucking assholes, seriøst. Fordi de har bare... Alle fire? Ja. Kan du lide Asti? Champagne fuldt på. Hvorfor cykler du ikke med cykelhjelm? Det ved jeg ikke, det burde mig måske. Der er så rigtig mange, der spørger, hvordan jeg kom videre i mit liv. Til mig, jeg fortæller ikke lige hvad endnu, fordi det er først noget, jeg lige har fået stablet på benene. Men til mig skulle I meget godt vide hele historien med mit liv og hvad der er sket. Hvor jeg åbner mig 100% op
og fortæller det hele og hele sandheden. Fordi der, jeg har virkelig ikke fortalt meget om det, der er sket, og når jeg siger det, der er sket, så ved I godt, hvad jeg mener. Så til mig, hold ud, så kommer det. men ja, jeg er egentlig bare blevet sådan værdig, og jeg må nok tage ind til Villas og Louis, selvom jeg ikke rigtig magter. Men, så ja, jeg håber egentlig bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!